Hvor langt er der tid, der tilbage? 1 minut. Lille 80. Bare stikker hende med noget. Skrig på hende. Der er også en, der filmer der. Det er bare den forkerte vej. Glæder mig bare til, det sker. Så er der 1 minut til så er det fint. Klokken er 12. Hey. Der var siger rigtigt. Lagt dem derovre. Tag lige mit hoved af. Tak. Din bier bliver sin. Kom nu for pokker. Og så da I så den der film i fredag, så er det dig, der var ham der bær. Jo. Nej, det er det. Tæt. Den sindssyge Alle der bare der river i dig. Au. Alle vil have mig. Ja, de små tykke drenge. Jeg tror, der kommer et brag. No shit. It's gonna blow. Kan du? Sker der noget? Jeg slap lige af. Hvad med, at du optager nu? Jamen, det er Jesper, der filmer. Jeg tager billeder. Ja. Ej, det virkede ikke. Jeg virkede ikke. Vi gør det i morgen. Ekstra nummer! Prøv igen! En gang til! Nej, stop igen! Man kunne